Nu er vi kommet til Isberga, Krogatorpet ved Gislaved, altså Gislaveds kommune, Jönköpings län, ca. 155 km fra Helsingborg, 215 stykker fra Malmø, der er 140 fra Göteborg, 90 fra Varberg og nogenlunde det samme, ca. 80 fra både Borås og fra Halmstad. Og fra Halmstad kommer der jo snart færgen over til Grenå her fra starten af 2020. 30 km cirka til den rigtig fine skibakke, der hedder Isaberg, hvor der også er diverse sommeraktiviteter. Der er nogenlunde samme afstand til Wild West-landet High Chaparral, når man er i den slags humør. Der er 18 km til Reftille Golfbanen. 10 km både til Småland Stena og til Gislaved Samfund. Og 9 km til rigtig fin badeplads i Borlångensøen. 7 km til en badeplads mere i noget, der hedder Søingen. Og 4 km cirka til Vildsted Kirkeby, der er et rigtig smukt naturområde. Og 1,5 km til Kappelet, der er rigtig gammelt sted med gammel brønd og kapel og industriområde. Så det er rigtig sådan fra 1700-1800-tallet. Der er 300 meter cirka til elven Nissan med rigtig gode fiske- og kanomuligheder. Det er lige den retning, jeg filmer nu. Bag ved nabogården, der ligger der. De er jo fastboende, så det gør, at der er mindre risiko for indbrud. Og det er også naboens hest, der løber her på græsengene omkring. Det er jo så hegnet ind, men man kan lige køre igennem op til huset, der ligger som en lille firkant. Den er 2.965 kvadratmeter stor grund. Som man kan se, det er jo så græsplæne og lidt skov. Højt beliggende, flotte klipper, der stikker frem. Rigtig hyggelig. Der er ikke nogen store generende lyde. Der kommer en bil forbi på den lille vej. Det lyder som, der er en på vej nu. Så den er asfalteret. Den bliver også sneryddet. Men der kommer måske 10-20 i timen. Især til og fra arbejdekørselstid der. Ved denne her tid på dagen der ved 4-5 tiden. Og så om morgenen ved 7-8 tiden. Hverdag i hvert fald. Huset, det er Torp fra 1929. Kan godt være, det er lidt ældre, det er med de 1927 endda, af de oplysninger, jeg har fået. Men det kunne sagtens have ældre aner. Det er ca. 52 kvadratmeter beboelse, inklusiv første sal, men der er jo lidt flere gulvkvadratmeter, fordi der er skrå vægge deroppe. Der er de der 1,95 i loftshøjde cirka, så det er jo som et gammelt torp på den måde. Til gengæld er det forholdsvis pæn stand, god standard, der er el og vand og bad og toilet, der er termoruder, og det er ligesom lige til at gå til. Der er lidt kosmetik selvfølgelig, som man kan se. Vindskeder trænger til at blive skrabet og malet, den slags, men det er ikke noget dramatisk. Det er jo så afløbet selvfølgelig, som altid er oppe i tiden, at det er et afløb fra 1976, hvor man lavede badeværelsetilbygningen, man kan se der. Så den skal opdateres på et tidspunkt, men der er ikke nogen krav fra kommunen lige nu. Stor terrasse, cirka 40-50 kvadratmeter. Rigtig god spiseplads her. Og en god stor plæne, som nu lige godt kunne trænges til at blive klippet. Men der kunne man jo have volleybold og alt muligt plads til god leg. Så er der, jeg vil lige have den sidste side med. Der er stige på taget og den slags ting, som skorstensfejeren gerne vil have. Så er der en garage, som nu bliver brugt til udhus. Den er med 15 kvadratmeter plus en 6 kvadratmeters halvtag. Og der er strøm herovre. Der er fliser nede på gulvet der. Så det er ret brugbar plads. Og strøm, som sagt, kan man lige se, der er sikringsskabet der. Derudover er der et gæstehus på 10 kvadratmeter. Men vi tager os derhen. Det er også i fornuftig stand. Så det er jo her, der er ekstra gæste børnesovepladser. Så man kan være en hel del mennesker her med behov. Som man ser, er der køjeseng, to enkeltsenge, vinyl på gulvet. Det er isoleret, så der er også strøm herovre. Man kan se der. Der er sådan en løs elradiator, som man sætter op efter behov.
Så det er så 4 sovepladser her, og en 5 sovepladser i hovedhuset, plus mulighed for yderligere sovesofa eller den slags, hvis man ville det. Så der er ikke, selvom der er ikke så mange kvadratmeter, så er der alligevel ganske brugbart. Så er der en bålplads. Der er vi lige der. Og en rigtig fin, storslået natur her, langs med Nissans dalgang og løb gennem skoven og gennem landskabet. Så det er rigtig svært, når vi lige er kommet herop. Til sidst er der så et lille teknikrumshus her. Det er vel en 5 kvadratmeter cirka. Og der er jo, hvad der skal være den slags. Plads til lidt ekstra opbevaring, malerfarve, vandpumpe, tryktank. Det er jo ikke helt færdigt, kan man se. Der er lige spartlet lidt, men der er ikke gjort noget mere ved det. Men det er jo også kun et opbevaringsrum, så det er ikke så afgørende. Så det var sådan set det udvendige. Så går vi lige indenfor og kigger. Så er vi kommet indenfor i Isberga, Krogatorpet, til en lille entré. Der er sådan et klikgulv på gulvet, og der er plads til at hænge lidt tøj op, som der nu skal være. Træpanel i loftet. Så kommer vi videre ind i stuen. Pæn stor stue, samme type klikgulv. Spiseplads, sofahjørnet, elvarme, oliefyldt, termoruder, vist nok i hele huset. Der er udgang til den store terrasse. Vi ser hurtigt kig derud. Og baghaven. Og lige et tv-hjørne. Og den flotte pejs med en effektiv Keddie-indsats. Så den fint holder varmen, mere som en brændeovn end som en pejs. Og det er jo en god ting. Loftshøjden, den er jo lidt variabel. Det er cirka 1,90 til 1,95. Og det er jo som det er i gamle huse. Det er okay, men selvfølgelig, så når over 1,90 eller over 1,95, så skal man være lidt ydmyg. Og selvfølgelig altid lige passe på, når man går igennem døre. Så kommer vi ind i spisekøkkenet. Der er jo så spiseplads, træpanel i loftet, lidt nyere plastikklikgulv. Og det er lagt lag på lag, så det er lidt blødt, det gynger lidt, men det er jo fordi, at der ligger flere lag vinyl og klikgulv inde under. Kølfryseskab, tallerkenrække, massiv træbordplade, godt med skabe, der er vask, elkomfur, M-hætte, og ganske fornuftig. Trappen op til første sal, der kommer vi lige om et øjeblik. Men først skal vi ind i tilbygningen her. Der er tilbygget badeværelse fra 1976, mener jeg det var. Og det er nok den oprindelige vinyl på gulvet. WC'et derimod, det er blevet udskiftet i mere moderne tid. Radiator lige så, og vandledninger kan man se er blevet opdateret. Så er der håndvask, skab. Smukke, smukke, brune, blomstrede vinyl. Brusehjørnet her. Og ja, det er jo meget 70'er stil. Vinylen er begyndt at slippe en lille smule nogle steder her, men ellers så ser det faktisk rimelig funktionelt ud. Afløbet, som jeg sagde udvendigt i klip, er ældre dato, sikkert også der fra 76. Og man må regne med, at det skal opdateres inden alt for lang tid. Men lige nu og her, så fungerer det. Der er ikke nogen umiddelbare krav fra kommunen lige nu. Så der kan godt gå noget tid endnu, inden man behøver at gøre noget aktivt. Første sal her, det er jo så et stort rum, men det kunne relativt let deles op, hvis man satte en skillevæg og byggede en særlig tilpasset dør imellem, eller man bare trækker et forhæng for, eller hvad man nu gør. Så der er dobbeltseng lige her. Vinyl på gulvet. Indbygget skabe langs med væggen der. Træpanel på væggen. Sikringsskab lige bag den luge der, og der er HFI-relæ, altså jordfælsbrytere. Lige for trappen med der. Så der er lige et opbevaringsrum. Det er bare, hvad det er. Det er ikke så spændende. Kan vi lige komme rundt om. Og der er cirka 1,95 i midten, men selvfølgelig lavere skråvægge, så der er ikke så mange kvadratmeter officiel beboelse heroppe.
men der er jo desto flere gulvkvadratmeter, og det er jo ikke så vigtigt, når man bare skal sove. Så der er lige klemt en enkelt seng ind der, en mere der, her i børneafdelingen, og så er der en mere lige her. Så tre sovepladser i den her ende, to mere herovre i voksensoveafdelingen, og så er der jo gæstehuset, som vi så det udvendige klip. Så der alligevel havde lidt god plads. Men det var det hele af det indvendige, så tager vi turen op med dronen.